Nå, der er du endelig, Ivan. For sent på den igen. Ja, så kan du i passende starte med at læse højt. Og hvis du gør det rigtig godt, så får du et bolsje. Hvad siger du? Kan du ikke læse? Alle kan læse. Hør nu her på Ola Bacardi Mortensen. Hey, yeah! Kom her og sæt dig ned. Nu skal vi have os en snak. Men så lad være og være så ked. Nu skal jeg give dig en hemmelighed. Du kan få alle de boys, du vil. Ordblind, ikke en pind. Det er bare noget, du har bildt dig ind. Du har nul talent. Samfundsnasser. Nå, det kan du ikke. Stave spørser. Sig mig, tror du, jeg er hvem som helst? Hvem tror du, borgmesteren har haft i skolen? Ole Bacardi Mortensen. Hvem tror du først fandt Nordpolen? Ole Bacardi Mortensen. Hvem vækker bjørnen fra den dvale? Ole Bacardi Mortensen. Hvem skriver dronningens nytårstale? Ole Bacardi Mortensen. Hvem sætter Anders Foghs lokker? Ole Bacardi Mortensen. Hvem strikker bubber sokker? Hvem har opfundet Pippis hobbies? Hvem har syet dragterne til Teletubbies? Hvem har oplært James Bond? Og hvem bliver årets Robinson? Hvem har lært på at slutte på det? Åh nej! Jamen det var Anders Birkow! Hvem strider Susie og Leo? Hvem kommer først og størst ned og tørst? Hvem er egentlig julemanden? Og hvem er far til lilleprinsen Nikolaj og lillebror? Ordblind, ikke en blind. Det er bare noget, du har bildt dig ind. Du har nul talent. Det kan du ikke være bekendt. Ordblind, ikke en blind. Du kan få alle de boys, du vil. Ivan!